Og velkommen til slipback.dk. I dag vil jeg vise, hvordan man folder en slipback mini. Man har en babysovepose, der kan bruges fra nyfødt op til halvandet år. Og så kan man yderligere bruge den fra halvandet år op til cirka 2 år som en kørepose. Det vi rigtig gerne vil vise jer med minien, det er, at man har muligheden for at bruge soveposen. Enten i enkelt lag, hvor man har den lille, man ligger så langt op mod hættedelen som muligt. Og så kan man simpelthen vælge at lægge den dobbelt i bunddelen, hvis det er en lille nyfødt. Og lukke til hernede. Jeg vender den lige sådan her, så man kan se det. Altså er der cirka de her 5 grader ude, så anbefaler vi jo, at man bruger enkelt dynen. Og alt fra 5 grader og derunder. Der skal man bruge en dobbelt dyne. Nu lukker jeg den til med de 2 bindesnører, der er. Og man kan sige, at foldetrimmet her er i princippet det samme som på 0-3 års posen. Der er bare et trin mindre i den her model. Lige nu der ligger en del af dynen, som I kan se hernede. Og der er en stor åbning heroppe, hvor barnet er. Og der trækker man ligesom dynen op. Så den kommer helt op om næsetippen på den lille. Og man simpelthen har den her lille bitte åbning, som I ser det. Det er den ene mulighed. Hvis man er nede, og der er meget frostgrader, så har man mulighed for simpelthen at lægge dynen dobbelt op i topdelen. Vi anbefaler jo, at den lille, ligesom på den store 0-3 års pose, så gælder samme regel her i 0-2 års posen, at man bruger det tøj, barnet har på indenfor som udgangspunkt i pakningen af babysoveposen. Hvis det er meget koldt ude, så har man mulighed for at lave en dobbeltdyne pakning her til den lille. Jeg viser det lige her. Sådan. Igen heroppe under hætten, der sidder en loop. Og der bruger vi altså trin 2. Trin 1 heroppe og trin 2 hernede. Og til at starte med, der pakker man ikke lige dynen helt op om. Det gør man først til sidst. Her der bruger man altså ikke læderstroppen hernede. Man lukker til og binder igen med strop 1 og strop 2. Lige nu der er der lukket for vind og vådt vejr. Der kommer ikke rigtig noget ind nogen steder hernede. Igen, åbningen den er lidt stor heroppe nu. Og der trækker man simpelthen i dynen. Trækker man simpelthen den lange dyne helt op. Selvfølgelig ikke over luftvejene, men helt op til. Så det faktisk kun er barnens hoved, der er oppe. En lille vante eller en hue. Kig på påklædningsguiden bag på emballagen, når du køber produktet. Eller inde på Facebook. Endvidere skal vi lige sige, at der er meget stor forskel på, om man bruger en tyndbundet klapvogn, kombivognen, der ikke har nogen isolation, eller man bruger en meget tykbundet vogn med en barnevognsmadras og forleder. Der er forskel på påklædningen, hvad vi anbefaler her. Så kig lidt nærmere på vores påklædningsguide og forsøg dig selv frem. Hej!